a number of people have had some consternation, some trouble En del mennesker har haft lidt besvær med, about the quote from Early Writings, page 118. angående citatet fra Early Writings Where it side talks about the 118, third angel. hvor der tales om den It needs to tredje be engel. done from the back. Testing. I mentioned the quote from Early Writings, page 118, about the work of the third angel. Jeg nævnte citatet fra Early Writings side 118 om den tredje engels arbejde, Where it talks about selecting and binding of the wheat and tares. hvor der tales om udvælgelsen og sammenbindingen af viden og And taresene på engelsk. it wasn't my purpose to do a study on that subject. Det var ikke mit formål at lave et studie på det område. But what I want us to do is follow a biblical principle that we should all be familiar with. Men jeg vil gerne have, at vi følger et bibelsk princip, som alle burde være bekendte med. Wheat and tares oversættes som hvede og Which is that klinte, the easy should explain the difficult. hvilket er, at det lette bør forklare det svære eller det vanskelige. So it's not my purpose to explain this difficult passage. Så det er ikke mit formål at forklare den her vanskelige passage, eller vanskelige But if we skriftsted. were to go to the book Early Writings, Men hvis vi gik til Early Writings, bogen Early Writings, and if you've seen either my studies or Sister Tess's, og hvis du enten har set mine studier eller teststudier on this issue, på The one I'm gonna denne explain. tematik, i dette tema, det jeg vil forklare nu, that before even going to the words, we go to the table of contents. så har du set, at før vi overhovedet går til indholdet i den her passage, så går vi først til indholdsfortegnelsen. Early Writings is 3 books. Early Writings består af 3 bøger. Experience and Views, a supplement, then Spiritual Gifts Volume 1. Experience and Views, så et supplement, og så Spiritual Gifts, første bind. Spiritual Gifts Volume 1. So, Spiritual Gifts Volume 1 is basically the great controversy from the beginning to the end. Spiritual Gifts, det er dybest set den store strid fra begyndelsen til enden. I know many of us are familiar with that study Jeg ved, mange af os er bekendte med det studium, and how powerful that study is, even without reading the Spirit of Prophecy. og hvor magtfuldt det studie er, selv uden at have læst profetiens ånd. When you start at the beginning Når man begynder i and begyndelsen you go 3 or 4 chapters, og går 3 til 4 kapitler, you can demonstrate one thing clearly. kan man demonstrere én ting meget klart. The book is in sequential order. At bogen følger en bestemt sekvens, And you don't need faith to believe that. og det har man ikke brug for tro for Clear in at front of se. you. Det er tydeligt foran en. About halfway through the book, Omkring halvvejs igennem bogen, she talks about the Millerite movement. der taler hun om Mileritterbevægelsen. After discussing the Millerite movement, she then moves on to the subject of the sanctuary. Efter at have diskuteret Mileritterbevægelsen, så går hun videre til And then helligdomstematikken. the next chapter is the third angel's message. Og det næste kapitel, det er den tredje engels budskab. Now, this is going to tie into this study that we were just observing here. Det vil have en forbindelse til vores studie, som vi netop har haft. We'll review that. Vi vil opsummere det. But once you get to the third angel's message, Men når man kommer til den tredje engels budskab, we know the timing of that. så kender vi til dens We call it timing. the arrival of the third angel in October 1844. Vi siger, at den tredje engel ankom i oktober 1844. 22. oktober She then continues 1844. the story. Hun fortsætter dernæst historien. She compares the experience of God's church and the experience of the world. Hun sammenligner Guds kirkes erfaring sammen med verdens erfaring. She gets to a chapter which is called The Loud Cry. Hun kommer til et kapitel, der hedder Det høje råb. For an Adventist, For en adventist,
That means Sunday law. Der betyder det søndagsloven. If I can just say it that simply. Hvis jeg kan sige det på så simpel en måde. Today, I dag, we put the loud cry like this, der placerer vi det høje råb således. and we say the Sunday law, the loud cry, close of probation. Og vi siger søndagsloven, det høje råb og nådetidens ophør. Sometimes Sommetider, we'd see it as an increase or a swelling of information. så ser vi det som en forøgelse af information. Ellen White will call it a swelling of power. Ellen White, hun vil omtale det som en forøgelse af So I'm magt. saying that the chapter that's titled The Loud Cry Så jeg siger, at det kapitel, der hedder det høje råb, is the Sunday law history. at det er søndagslovshistorien. And it's called The Loud Cry. Og den kaldes det høje råb. That's the chapter title. Det er det kapitlet hedder. Kapiteloverskriften. I want to skip the next chapter. Vi vil springe det næste kapitel over. The one that follows is called The Time of Trouble. Det, der dernæst følger, If we go to trængselstiden. the Time of Trouble chapter, Hvis man går til trængselstidens kapitel, and you were to read this, og man vil læse det, what you would see så vil man se, would be Early Writings, page 282. det vil være Early Writings 282, side 282. I'm reading from paragraph 2, Jeg læser fra anden paragraf, and halfway into this paragraph, og halvvejs ind i paragrafen, he says, but in this hour of trial, men i denne prøvelsens tid, so the time of trouble is an hour of trial. og trængselstiden er en prøvelsestid. She doesn't give much information here, Hun giver ikke meget information her, but what she does talk about men det hun taler om, is how the world closes in on the saints and tries to kill them. hvordan How the world tries to surround the saints, tries to kill them. det hun taler om, det er, hvordan verden den nærmest forsøger at omringe Guds folk og slå dem ihjel. She mentions the death decree. Hun omtaler She's going to dødsdekretet. refine this story a lot more in a later book. I en senere bog vil hun uddybe mere omkring dette. But I just want to read a portion from page 283. Jeg vil blot læse en portion fra 283. The people say, or she says, it's an hour of full agony. Det er en time af frygtelig angst. Pain. Det er en frygtelig smertens tid, ikke They angst. cry day and night to be delivered. De råber dag og nat for at blive frelst. The wicked are Befriet. already pursuing them. De ugudelige, de forfølger dem allerede. And they say, why don't you go up and save your lives? Og de siger, hvorfor går I ikke op og frelser eller redder jeres liv? Warum gebt ihr nicht auf und tut somit euer Leben retten? Why doesn't God deliver you? Hvorfor frelser Gud jer ikke? Euer Gott euch nicht. Then she says this, Så siger hun dette. but the saints heeded them not, like Jacob they were wrestling with God. Men de hellige, de ignorerede dem, ligesom Jakob, så kæmpede de med Gud. What word do I like? Hvilke ord kan jeg godt lide her? Auf welches Wort lege ich Wert? Like. Das Wort wie. Ligesom, It's a parable. det er en lignelse, So she's going to take you to Jacob's time of trouble, så hun tager os til Jakobs trængselstid, wrestling with God. kæmper med Gud. So the chapter time of trouble Så kapitlet trængselstiden would be this history here. vil være denne historie. Her, We'll call it the 7 plagues, vi vil kalde den de 7 plager, or the time of trouble. eller trængselstiden. Hopefully we should all be okay with that. Det håber jeg, vi alle er okay med. We missed a chapter. Vi missede et kapitel. The chapter's called The Third Message Closed. Kapitlet hedder tredje budskab lukket. Tredje engels budskab And lukket. as the third angel's message is closing, coming to its end,
Og som den tredje engels budskab kommer til sit the people ophør, are prepared for the trying hour before them. så er folket forberedt for den prøvende time, der er foran dem. Stehende Zeit der Versuchung vorbereitet. So just the structure of the chapters shows you that the close of probation is where the third angel finishes its work. Så selve kapitlernes struktur viser, at nådetidens ophør er, når den tredje engels arbejde ophører. You can go to the Great Controversy, the 1911 version, Man to kan- get the same structure. Man kan gå til den store strid 1911-versionen og se samme struktur. 1911 gehst, da hast du genau die gleiche Kapitelabfolge. You go to the easy passages to explain or understand the more complex ones. Man går til de lette passager for at forstå og forklare de vanskeligere passager. So that's all I wanted to say about that subject. It wasn't my intention to go there. Så det var ikke min intention at gå herhen, men det var alt det, jeg har at sige om det emne. Millerite history, the first angel's message comes. Milleriter-historien. Første engels budskab ankommer. We have a message which has two components to it. Vi har et budskab, der har to komponenter i det, As the Jews had. ligesom jøderne havde. Their issue is Christ's advent. Deres Their subject. Deres tema er The subject. Kristi komme. Die Thematik ist die Ankunft des Herrn. This one is the sanctuary and judgment. Dette her er helligdom eller dom. Heiligtum und das Gericht. What's the message Hvad er budskabet in the time of Christ? i Kristi tid? Der Geschichte von Christus. It's the hour of his judgment is come. Det er, at hans ankomsttid er kommet. De siger, The time is fulfilled. at tiden er blevet So it's opfyldt, issue of time. så det har med tid at gøre. The Millerites, it's an issue of time. Milleritterne har også med tiden at gøre. So if we're supposed to understand line upon line, Så hvis vi bør forstå linje på linje, why do we resist the inevitable? hvorfor strider vi så med det uundgåelige? The conclusion or the consequence of this. Warum widerstehen wir denn da nicht quasi den Schlussfolgerungen oder Hvorfor kæmper vi med det Time. uundgåelige? Tid, Time, tid, that's the inevitable, the conclusion. det er det uundgåelige, konklusionen. wenn wir Zeit haben und unter das Fragezeichen, das ist quasi die Schlussfolgerung. We say no time. Vi siger ingen tid. And why did we ever come to that position? Og hvorfor kom vi nogensinde til den position? Zu dieser Schlussfolgerung oder zu dieser Position gekommen, zu diesem Standpunkt. Because we held on to this concept of a thus saith the Lord. For de holdt fast til dette koncept, så siger Herren, Festgehalten haben. And we shouldn't have. og det burde vi ikke have gjort. Instead of holding on to a thus saith the Lord, Frem for at holde fast ved, så siger Herren, what should we have done? hvad burde vi så have gjort? We should have gone to the passages Vi burde have gået til passagerne, Passagen gehen sollen. the Spirit of Prophecy quotes and read them correctly. Also diese gået til profetiens ånd, citater og læst dem korrekt. die korrekt lesen sollen. Now, when you say that to people, Når man siger det til folk, Gegenüber erwähnst, you end up getting into an argument with them, så ender man med at komme ind i et argument med dem, du quasi in eine Diskussion mit en diskussion. and because we don't have a good methodology, good rules, Og fordi vi ikke har en god metodik, gode regler, keine guten Regeln haben, we use bad arguments. så benytter vi os af dårlige argumenter. So Ellen White will say, Så Ellen White vil sige, no time setting. ingen tidssætning. And we say, Og vi siger, oh, she didn't really mean that. She meant something else. ej, det mente hun ikke helt. Hun mente noget andet. sie meint ja etwas anderes. Time is not time, Tid er ikke tid, Gleich Zeit. like it's something else. som om at det er noget andet. Now, when I stand up in 2019 and say that, it sounds silly. Når jeg står her i 2019 og siger det, så lyder det fjollet. Hört sich das einfältig an. But a few years ago, Men for nogle år siden people in this room were using the same arguments. benyttede folk sig af samme argument i dette rum. We skip to 2012. Vi springer til 2012, So this is 1989. så det der er 1989. Jumped way forward into 2012. Og nu er vi hoppet et godt stykke fremad til 2012. Subject of time comes up. Emnet om tid kommer op.
So now with time setting, Så nu sætter vi tid, forudser vi tiden. people in the movement say you're not allowed to do that because of Ellen White quotes. Og folk i bevægelsen siger, hey, det må du ikke gøre på grund af nogle Ellen White-citater. Gewissen Ellen White-Zitaten nicht gestattet. And you're breaking or fighting against her quotes. Og, You're fighting or resisting her quotes. og I kæmper imod hende og modsætter jer hendes citater. So here's 2014. Så her er 2014. This was 12. Det der var 2012. And here's 1989. Og her er 1989. And so here Så her we're saying the time is fulfilled. siger vi, at tiden den er opfyldt. You can't do that Det kan man ikke gøre, because it's time setting for det er at forudsige tiden, against the thus tidssætte. saith the Lord. Og det går imod et så siger Herren. So everyone knows what time is. Time is time. Så enhver ved, hvad tid er. Tid er tid. And then the people respond back. Og så svarer folket tilbage. Then the people respond back. Så svarer folket tilbage. The people who are teaching this Folk, som underviste and i dette, say, you og did siger, it here. I gjorde det her. You didn't mind doing it here. I har ikke et problem med at gøre det her. Why are you complaining now? Hvorfor brokker I jer så nu? And they said, it's obvious. Og jeg siger, det er åbenlyst. Because we're here Fordi vi er her, and you're not allowed to do this, og det er ikke tilladt at Look gøre forward. dette og kigge fremad. but you're allowed to look back. Men det er tilladt at kigge tilbage. And all this argument is, Og alt det der argument, det er, it's a fancy way of saying time is not time. det er en meget kompleks måde at sige, at tid, This det er is ikke time tid. setting as much as this is time setting. Det der er at sætte tid, ligesom også det der er at sætte But tid, people would forudse argue. tiden. Men folk vil argumentere og diskutere Eloquently and forcefully. på en høflig og veltalende måde, men kraftig måde. With eloquence. Eloquence. Also auf elegante Art und Weise. Sorry, how to speak is okay because this is weird for me now. I'm okay. Do you hear us in the back? Can you? Yeah. So they would preach with power and eloquence, Så det vil prædike med veltalenhed og magt og kraft, that this is time setting and this isn't. at det der er tidssætning, og det der er ikke tidssætning. Zeitsetzen ist und 1989 nicht. Forget all of these arguments. Glem alle de argumenter. We should have stuck to our own increase of knowledge and formalization. Vi burde have holdt os til vores egen forøgelse af viden og formalisation. This way mark is called the time of the end. Dette vejmærke kaldes endens tid. What do we do here? Hvad gør vi her? Create a magazine called Her skaber vi et The time of the magasin, end. som vi kalder endens tid. We have two prior histories that deal with time. Vi har 2 fortidige historier, som omhandler tid. Vorhergehende Geschichten, die mit der Zeit zu tun haben. We're able to calculate this date. Vi er i stand til at beregne denne dato. Time is everywhere. Tiden er alle steder. Tid er alle I'll steder. say this in English, but I'll give an alternative word. Like Luddites, you don't know what that means, if you're English. Like people who were living in the dark ages, Ligesom folk, der lever i middelalderen. we refuse to move along with the increase of knowledge or civilization. Så afviser vi at bevæge os sammen med det lyset, der kommer med civilisationen. Og vi vedbliver Looking at these passages in a literal, thus saith the Lord fashion, og kigger på de passager på en bogstavelig, så siger Herren, måde. when all the evidence Når says otherwise. alt beviset siger noget andet, alle beviserne peger mod noget andet. The problem that we face, Problemet, som vi står overfor, the logic that I've laid out just here, logikken, som jeg har udlagt lige her, would have been forbidden ville have været forbudt to be discussed here in 2012. at blive diskuteret her i 2012, Let alone back in 1996, og slet ikke tilbage i Let alone- 1996. neither here nor there.
ikke der og ej her. This should have been a subject of Bible prophecy back here. Dette burde have været et emne i bibelsk profeti her i 1996, But it wasn't. men det var det ikke. Let's come back to the Millerite story. Lad os komme tilbage til Milleriter-historien. This is an angel. Dette er en engel. Revelation 14, verses 6 and 7. Åbenbaring kapitel 14, vers 6 og 7. When you see how Ellen White describes this angel, Når man ser på, hvordan Ellen White hun beskriver denne engel, this is a glorious, bright, holy being. at dette er en herlig, lys, et storslået væsen. Angel means messenger. Engel betyder budbringer. A messenger that goes from one kingdom to another. En budbringer, der går fra et rige til et andet. From the heavenly kingdom to the earthly kingdom. Fra det himmelske rige til det jordiske rige. With a message from the king. Med et budskab fra kongen. What job function is that? Hvilken jobfunktion er det? Someone who represents a king that goes from one country to another. En, der repræsenterer en konge og går fra et rige til et andet. This is an ambassador. Det er en ambassadør. And everyone knows what an ambassador does. Og enhver ved, hvad en ambassadør han gør. Rule number 1. Regel nummer 1. You do not think for yourself. Man tænker ikke for sig selv. All you do Alt man gør, is regurgitate what your king told you. det er, at man genopremser det, som ens konge fortalte en. You defend the position of your kingdom. Man forsvarer ens riges position. You're an alien in a foreign land. Man er en fremmed i et fremmed land. But I want us to take the thought that you are like a parrot. You just do what you're told. Jeg vil gerne have, at man kigger på det som en papegøje. Den fortæller blot en, hvad den får at vide. You copy everything that they've said. Man kopierer alt det, som den har sagt. So if that's the case, Så hvis det er tilfældet, what was their message? hvad var deres budskab? What were the Millerites supposed to have given to the world? Hvad var meningen, at milleritterne skulle have givet til verden? Hvilket budskab? To answer that question, For at besvare det spørgsmål, you need to go to that early writings book that we mentioned, Spiritual Gifts Volume 1. er det nødvendigt at gå til den bog fra Early Writings, der hedder Spiritual Gifts, første bind. Volume 1. You Første bind. remember the subject I was addressing was the third angel. Jeg husker, at det emne, som jeg adresserede, var den tredje engel. And there are 2 chapters dedicated to that angel. Og der er 2 kapitler dedikeret til den engel. One is the beginning of its work, and one is the end of its work. Et kapitel er begyndelsen på dets arbejde, og den anden And what afslutning. is its work at the beginning? Og hvad er englens arbejde i begyndelsen? First, we need to know when it is. Først har vi brug for at vide, hvornår det er. October 22nd, 1844. 22. oktober 1844. So we'll just lay that out. Så vil vi blot skrive det op. This is the arrival of the third angel. Det er den tredje engels ankomst. First angel's message arrived, third angel's message arrived. Første engels budskab ankom, tredje engels budskab ankom. And what is the role or the work of the third angel? Og hvad er den tredje engels arbejde eller rolle? You can go to Revelation 14, verses 9 to 11, Man kan gå til åbenbaring 14, vers 9-11. and then you could add in verse 12, Så kan man også tilføje 12. vers, because it does a back-to-back comparison of 2 groups, for det sammenligner 2 grupper med hinanden. those who receive the mark and those who don't. Dem, som tager imod dyrets mærke, og dem, som ikke gør. So this third angel is going to give you a warning, Så den tredje engel vil give en advarsel, and it tells you the consequences of not obeying. og den fortæller konsekvenserne af ikke at adlyde. Judgment will come. Så vil dommen komme. So what I want us to see, Så det, som jeg ønsker, at vi ser, if we turn to Revelation 14, hvis vi går til åbenbaring 14. first angel's message says,
Første engelsk budskab Fear siger, God, frygt give him Gud glory, for the hour of his judgment is come. og giv ham ære, for hans doms time er kommet. So that was probably a bit fast for you. Jeg beklager, det var måske lidt for hurtigt for Verse jer. 7. Vers 7. First angel's message says, Fear God, fear God, give him glory, for the hour of his judgment is come. Første engelsk budskab siger, frygt Gud, giv ham ære, til hans doms time er kommet. Then the third angel message comes, Så kommer tredje engelsk budskab, and even though he doesn't explicitly state it, from verses 9 to 11, og selvom han ikke eksplicit siger det fra vers 9 til 11, when you see the language, når man betragter sproget, what you see is the consequences of disobeying this angel. så ser man konsekvenserne af ikke at adlyde denne engel. Verse 10, Vers 10. they should drink of God's wrath. Han skal drikke Guds vredes vin. And it tells you what happens after they've drunk. Og det fortæller, hvad der sker efter de har drukket. They become smoke. De bliver til røg. Verse 11. Vers 11. So they're punished. Så de bliver straffet. That's what I want us to see. Det er det, jeg ønsker, vi ser. So I want us to look at it this way. Så jeg vil gerne have, at vi ser på det på den her måde. Første engelsk budskab Is the same as the third angel's message. er det samme som den tredje engelsk budskab. They're exactly the same. De er præcis det samme. They have the same dynamic. De har samme dynamik. What did the Jews do Hvad gjorde jøderne in the history of Christ? i Kristi tid? We Kristus didn't tid. finish the passage Vi færdiggjorde ikke from the passagen book Evangelism 6:1-2. fra bogen Evangelism 6:1-2. But we noted the problem was time and manner. Men vi ved, at problemet var tid og måden, hvorpå han skulle komme. What was the problem in the manner? Hvad var problemet med måden? They expect a warrior king. De forventede en krigerisk konge. Who's they? Hvem er de? The church Kirken or the disciples? eller disciplene? Both. Begge. Who taught the disciples? Hvem lærte disciplene? John. Did Johannes. the first 5. Særligt de 5 første. So they got all of their wrong theology Så de from fik John. alt deres forkerte teologi fra Johannes. They don't understand the manner. De forstod ikke måden. They confuse the first advent with the second advent. De sammenblandede den første advent med den anden advent. So they're expecting Så de all forventer the second advent dynamics to occur in that history. hele dynamikken fra det andet komme til at forekomme i hans første komme. Now, we speak about it often with incredulity, or we almost laugh at them. Vi taler om det på en nærmest sjov måde, som om at det var fjollet. På en letsindig måde. I don't know if you've ever tried doing this. Jeg ved ikke, om I nogensinde har prøvet at gøre dette. Put yourself into the place of a Jew 2,000 years ago. Sæt jer selv i en jødes plads 2000 år siden. Sæt jer hans sted. All you've got is the Old Testament. Alt du har er det gamle testamente. Can you clearly see that there are going to be 2 advents? Kan du tydeligt se, at der vil være to And one of to them, kommer, the Messiah is going to die, and the other one is going to be a warrior king. at først vil Messias komme og dø, og den næste, det vil være en krigerisk konge. It's extremely difficult to build that model. Det er ekstremt svært at bygge den model, So the struggle that they have shouldn't be a surprise to us. så deres udfordringer med at forstå det bør ikke overraske os. So John, Så the Johannes, Baptist, is getting Johannes it wrong. døberen, misforstår det. The Jews are getting it wrong. Jøderne misforstår det. And lo and behold, we're getting it wrong. Og se, selv vi misforstår det. So in the history of Christ, Så i Kristus historie, they've got a problem with the manner of his coming.
har de et problem med måden, han skal komme på. When you come to the history of the Millerites, Når man kommer til Milleriter-historien, for those of you who might struggle, for dem af jer, som måske har svært ved, I want to say that they got the time correct. vil jeg sige, at de havde tiden korrekt. De forstod tiden rigtigt. I don't want to go through the complexity of jumping from 43 to 44. Jeg vil ikke gå igennem kompleksiteten om at springe fra 43 til 1844. If you can overcome that small anomaly, Hvis du kan overkomme den lille anomalitet, they got the time correct. de havde tiden rigtig. They get the event wrong, De har ikke den rigtige begivenhed. the manner wrong, Måden, han skulle komme på, er forkert. Hvorfor? because they have a problem with geography. Fordi de har et problem med geografi. So they've got a message Så de har et budskab, that has got inbuilt problems. der har indbygget problemer. So what we want to try to understand is why. So- Why did that happen? Så det vi gerne vil forsøge at forstå, det er, hvorfor? Hvorfor skete det? So we'll go to the Millerites. Så vi går til Milleritterne. So God tells them what? Hvad fortæller Gud dem? Them is this glorious angel that lives in heaven and comes down to earth. Dem. The people. Hvad fortæller Gud folk? Dem. I asked about them. I said the them is the angel. Jeg spurgte om dem, The og dem, Millerites are the angel. det er den her herlige engel, der kommer ned på jorden. So Milleritterne they're er going to den speak engel. about judgment because it says it in the verse. Så de vil tale om dommen, fordi det står skrevet sådan i verset. And what do? Og hvad gør de? They turn that word judgment De ændrer ordet dommen into indtil. De ændrer det til dommen. it's judgment to judgment. De går fra dommen til dommen. But the problem is Men problemet er, they change from one type of judgment to the other. at de går fra en form for dom til en anden form for dom. And the problem is they don't have visibility of the first type of judgment. Og problemet er, at de ikke har noget syn, eller de kan ikke se klart om den første Because they dom, haven't been listening to Paul for de har ikke lyttet til Paulus and Moses. og Moses, So they don't have any concept of an investigative judgment. så de har intet koncept om en undersøgende dom, The only en judgment they granskende know dom. Den eneste dom, de kender til, is the one that Peter speaks of, er den, som Peter han omtaler, or John in the book of Revelation. eller Johannes i åbenbaringen. This destructive judgment at the end of the world. Den her destruerende dom i verdens ende. So what can they do Så hvad kan de gøre, except the following? udover følgende? They came down from heaven De kommer ned fra himlen with a message of judgment, med et budskab om dommen, and now there's a miscommunication between the king and the ambassador. og nu er der en miskommunikation mellem kongen og ambassadøren. Kommunikation zwischen dem, oder ein Missverständnis zwischen dem König und dem Botschafter. He gave them the instruction, they wrote it down. Han gav dem instruksen, og de skrev det ned. What did he tell them? Hvad sagde han til dem? Go to the people and say the following: Gå til folket og sig følgende. Fear God, Frygt Gud, give him glory, giv ham ære, because the investigative judgment of the dead is about to begin. for de dødes undersøgende That's dom what skal til at Jesus begynde. told the ambassador. Det var det, som Jesus han fortalte ambassadøren. The ambassador came down to earth. Ambassadøren kom ned til jorden. The ambassador and their team Ambassadøren og hans hold, they said, what's this investigative judgment thing? de sagde, hvad er den her undersøgende dom for noget? I think we misunderstood. Jeg tror, vi misforstod. We misheard. Vi hørte det ikke. Maybe the king wasn't hørte sure what he forkert. meant. Måske var kongen ikke sikker på, hvad han mente. If you find that difficult to believe, Hvis du finder det svært at tro på, not trusting Jesus, ikke at stole på Jesus, what did the disciples do repeatedly? hvad gjorde disciplene så gentagne gange? When he told them he was about to do something, they said, no, he's made a mistake. Da han sagde, at han skulle til at gøre noget, så sagde de gentagne gange, nej, han lavede en fejl.
So the people, Så folket, the Millerites, first Milleritterne, angel's message, første engelsk budskab, haben die Mileriten oder die erste Engelsbotschaft they never heard of an investigative judgment. de hørte aldrig om en undersøgende dom. They only know one, De kender kun til én, executive judgment. den udøvende So dom. they decide, Så de beslutter, let's cross out investigative judgment lad os krydse den undersøgende dom ud, and we just do this. så gør vi bare Not sådan her. much difference. Der er ikke stor forskel. Sorry, yeah. und wir machen einfach ein Undskyld. führendes Gericht raus und das ist ja kein großer Unterschied. And everything's good. Und alles ist toll. Og alt er But godt, there's a huge problem men der er et kæmpe problem, because it's all wrong for det hele er forkert, and the movement's about to collapse. og bevægelsen skal til at kollapse. Bewegung steht vor einem Abgrund. So the obvious question is this. Så det åbenlyse spørgsmål er dette. Die Frage, die sich jetzt aufdrängt, The ambassador and the king are communicating continually. Ambassadøren og kongen, de kommunikerer hele tiden. So why doesn't the king correct them? Så hvorfor retter kongen dem ikke? Why didn't he just tell them, you got the wrong geography? Og hvorfor fortæller han dem ikke bare, at hey, I har et forkert geografi? It's investigative, not executive. Det er How den- hard is that to see? Det er den undersøgende dom, ikke den udøvende. Hvor svært er det at se? That's what the issue is Det er, hvad problemet er in my study. i mit studie. Why will God not do that? Hvorfor vil Gud ikke gøre det? Because he's weak. Fordi han er svag. We don't want to hear that kind of a phrase. I vil ikke word. høre den slags sætning. So he's got his hands tied behind his back. Så han har hænderne bundet om bag ryggen. um seinen Rücken zusammengekettet. We don't like that. Det kan vi heller ikke lide. He's constrained. Han er begrænset. I don't know. It means your hands are tied back, but it means more. That's just an example of constrained. Do you know what constrained is? Er ist gebunden, ja, gefesselt. We're restricted. He's restricted, constrained. Er ist limitiert Han er begrænset. in seinen Möglichkeiten. And of course, you don't agree with that Og det er selvfølgelig heller ikke enig i. because God's omnipotent. Fordi Gud er Therefore, almægtig. he's not restricted or constrained. Derfor er han ikke begrænset. Er ja nicht gebunden oder beschränkt. And I want to suggest that he is. Men jeg vil foreslå, at han er. Genau das ist er. He's limited Han er and begrænset. constrained in what he can and cannot do. Han er begrænset i, hvad han kan og hvad han ikke kan gøre. Was er tun und nicht tun kann. We have to understand this as a parable, not as a moral story. Vi er nødt til at forstå det som en lignelse og ikke som en moralsk historie. When I use the word good and bad, Når jeg benytter mig af ordet god og dårlig, weak and strong, svag og stærk, these need to be understood in the framework of a parable. så skal det forstås inden for en So lignelsesstruktur. let's think this thing through. Så lad os gennemtænke den ting. You're a wicked American Du er en ugudelig amerikaner. doing your own worldly thing, Du laver din egen værtslige ting. and someone comes up to you and says, Og der kommer en hen til dig og siger, you need to get your life in order. du har brug for at få styr på dit liv. You should be scared what you're doing. Du burde være bange for det, du gør. Was du tust, Furcht haben. Fear God. Frygt Gud. Fürchte Gott. And what you need to do is change your life. Det, du har brug for at gøre, det er at ændre dit liv. Give him glory. Giv ham ære, And they're going to ask you, og de vil spørge dig, and what happens if I don't? hvad sker der, hvis jeg ikke gør det? Because I'm a little bit nervous now. For jeg er lidt nervøs nu. And you say, Og du siger, in 46 years, om 46 år Jesus vil Jesus is going to move from this room to this room. gå fra dette værelse til dette værelse, dette rum til det rum. And he's going to look at Abel's life. Og han vil kigge på Abels liv. And what would you say? Hvad vil du så sige? I'm really scared. Jeg er virkelig bange. So what? Og hvad så? What relevancy does that have to my life? Hvilken relevans har det til mit liv? Zero. 0. Because what are you interested in? For hvad er du interesseret i?
if you're even going to buy into this argument. hvis du overhovedet vil tro på det argument. Wake me up Væk mig, when my book is going to be opened, my life is going to be investigated. når min bog bliver åbnet, mit liv bliver gransket. And this first angel is going to say what? Og denne første engel vil sige hvad? Hvad I vil den don't sige? know. Jeg ved det ikke. And what are you going to say? Hvad vil du så sige? Well, go away and come back when you do know. Jamen, så gå væk og kom tilbage, når du ved det. So I want us to see this tension. Så jeg vil have, at vi ser den her spænding. And you can only see it through the eyes of a parable. Og man kan kun, Or se a det, story. man kan kun se det gennem en histories eller en lignelses øjne. Eller Everything is perspektiv. going wrong here. Alt går dårligt her. The message is wrong. Budskabet er forkert. It's a false message. Det er et forkert budskab. God knows it's a false message. Gud ved, det er et forkert budskab. So why does he not change it? Så hvorfor ændrer han det ikke? Because if he changed the message, Fordi hvis han ændrer budskabet, I'm going to change the word message to test. jeg vil ændre ordet budskab til test eller en prøve. Or say testing message. Vi siger et prøvende budskab. If he changed it Hvis han ændrer det back to what it's supposed to be, tilbage til det, som det er oprindeligt var 46 designet years. til at være i 46 år, om 46 år, what's going to happen? hvad vil der så ske? Jesus is going to move rooms in heaven. At Jesus, Jesus han will vil, move from one room to another in at heaven. Jesus vil gå fra et rum i himlen til et andet rum. Judge Abel, Dømme Abel, and that's it. og det er det. That would have no effect upon a human being. No one would be scared. Det vil ikke have nogen effekt på et menneske. Ingen vil være bange. So God is constrained Så Gud er begrænset to do a work for these people til at gøre et arbejde for disse mennesker. and the only way to do that, Og den eneste måde, han kan gøre det på, if you're willing to hear it in this framework, hvis man er villig til at høre det i denne is to struktur, lie, det er at lyve to give false information. og give falsk information. And before you blame the Millerites, Og før I bebrejder milleritterne, I want to remind you så vil jeg påminde jer, that they're in daily communication with their king. at de dagligt kommunikerer med deres Gud, med deres konge. And he has full power to straighten them out. Og han har al magt til at korrigere dem, And he doesn't. og han gør det ikke. Because he needs to get to a place here Fordi han har brug for, at de kommer til et sted her, that people will be ready hvor folk vil være klar to receive the third angel. til at tage imod den tredje engel. And the way you get ready Og måden, man bliver forberedt eller klar på, is by scaring you. er ved at skræmme en. People might call it threatening you. Nogle folk vil måske kalde det at tro nogen. This is a fearful message. Det der er et skrækkeligt, It's frygteligt your life budskab. or your death. Det er dit liv eller din død. It has nothing to do with Abel Det har intet at gøre med Abel and all those millions of dead Christians. og alle de millioner af døde kristne. Because if it wasn't framed that way, no one would have been ready for the third. For hvis det If ikke it var, wasn't framed in that way, no one would have been ready for the third. iscenesat på den måde, eller struktureret på den måde, ville ingen være forberedt på So den God tredje is engel. constrained. Så Gud er begrænset. Let's take the restraint off. Lad os tage begrænsningen af. God's not restrained. Gud er ikke begrænset. His workers are not doing the job properly. Hans arbejdere gør ikke deres job ordentligt. Udfører ikke deres job They ordentligt. either begin to work properly or he gets new people. Enten så begynder de They at either begin arbejde, to work properly or that he gets new people. normalt og godt, eller så skaffer han nye mennesker. What would have happened? Hvad ville der have sket? We would never have had a movement. Vi ville aldrig have haft en bevægelse. No one would have listened. Ingen ville have lyttet, The Millerite history would not have existed. og milleritter-historien havde ikke eksisteret. So I want us to see this constraint that God has. Så jeg vil gerne have, at vi ser den her begrænsning, som Gud har. As he allows these dynamics to occur. Som han tillader
disse dynamikker at virke og have deres effekt. Now, when I've addressed this issue in the past, Når jeg har adresseret dette problem i fortiden, eller dette tema, gepredigt habe, people get really upset, personally hurt, så bliver folk rigtig vrede, personligt såret, persönlich verletzt. because they look at it through this optic, this way. fordi de ser på det på den måde, Perspektive betrachtet habe. All I do is accuse past leaders. og alt jeg gør, det er at blot at anklage falske tidligere ledere For their incompetence, their laziness, their lack of study techniques. for deres inkompetence, deres dovenhed, for deres mangel på studieteknikker. But whilst I want us to hold on to that, Men mens jeg gerne vil have, at vi holder fast i det, what I want us to see så vil jeg gerne have, at vi the ser necessity of that. nødvendigheden af det. Dass wir auch diese Notwendigkeit darin sehen. So I'm just going to recap because I want us to be clear about what the dynamic is here. Så jeg opsummerer, for jeg vil gerne have, at vi tydeligt forstår dynamikken her. The first angel's message Første engels budskab is that in 46 years, lyder på, at om 46 år, people who died 6,000 years ago are going to be investigated. der vil de mennesker, som døde for 6.000 år siden, blive undersøgt. Deres sag We vil don't know blive anything gransket. about you folks. No Men vi- message for you. Men vi ved ikke noget om jer, folk. Intet budskab til jer. That's what the first angel's message says. Det er det, første engels budskab siger. I'm hoping that we all agree with that, Jeg håber, at vi alle er enige om det. that this judgment At denne dom, is the investigative judgment. det er den undersøgende Revelation dom. 14:7. Åbenbaringen kapitel 14, vers 7. If that were the message Hvis det havde været budskab, that God wanted to give to the world, som Gud ønskede at give til verden, it would not have produced anything. så havde det ikke produceret noget som helst. It would have been a failure, an utter waste of time. Det har været et fejlslag, komplet spild af tid. So there's this miscommunication. Så der er den her miskommunikation. Call it what you want. Kald det, hvad du vil. Laziness, Dovenskab. not studying carefully, De ikke studerer forsigtigt. preconceived ideas, Fordomme. not praying hard enough. At de ikke beder nok. It doesn't matter what excuse you want to make. Det er ligegyldigt, hvilken undskyldning man vil komme med. The first angel's message disobeys, Første engelsk budskab adlyder ikke. makes a mistake. Laver en fejl. And that mistake that he makes Og den fejl, som han laver, filters all the way through this history. går igennem hele den her historie. And I want to say the mistake is necessary. Og jeg vil sågar sige, at fejlen den er nødvendig. I don't know if we can say this, it's a perfect mistake. Jeg ved ikke, om vi kan sige det, men det er en perfekt fejl. Perfekter Fehler ist, ein vollständiger Fehler ist, The perfection of this line Den her linjes perfektion is predicated on error or mistakes. afhænger af fejl. You don't have perfection without that mistake. Man har ikke perfektion uden den fejl. Not only would the line not have been completed, it would never even have started. Linjen havde ikke blot været ukomplet, men den ville ikke engang have været påbegyndt. This is the constraint that God is under. Det er den begrænsning, som Gud han har. And most of us Og de fleste af os are not comfortable er ikke tilpas med in understanding a perfect line that is riddled with error. er ikke tilpas med at forstå en perfekt linje, der er fyldt med fejl. Linie sich Fehler befinden. Because they seem contradictory statements or concepts. For det virker til at være modsættende koncepter eller tanker. Konzepte sein. But I want us to see that it was necessary for it to be that way. Men jeg ønsker, at vi ser, at det var nødvendigt, at det var på den måde. Das ist, was es war. So when I say who do we blame, Så når jeg siger, hvem giver vi skylden? Wen sollen wir jetzt anschuldigen? God or the people, Gud eller I want folket? to come out of that framework, that paradigm, and look at it in the way I'm suggesting. Så vil jeg gerne komme ud af den struktur, den paradigme, og se på det på måden, som jeg foreslår. These steps are necessary Disse skridt er nødvendige in order to create perfection. for at skabe perfektion. Perfektion hergestellt wird.
without every one of these steps, uden alle disse skridt, you won't get to a perfect end. vil man ikke nå til en perfekt afslutning. The spirit of prophecy will use the word completion and perfection synonymously. Profetiens ånd vil bruge ordene noget af komplet og perfektion synonymt med hinanden. Vollständigung als austauschbare Begriffe. End, completion. Enden er noget Completion is perfection. er noget perfekt, komplet og So- perfekt. To get to a perfect end, Så for at komme til en perfekt ende, should every step be perfect? bør et hvert skridt så være perfekt. No. Nej, In fact, you have to have these mistakes to get to perfection. faktisk er det nødvendigt at have de skridt for at kunne komme til perfektion. And this goes against everything you've ever been taught. Og det går imod alt, som du nogensinde er The blevet plant. lært. Planten It's perfect at every step. er perfekt ved hver et stadie. So I'm sure that's where you would probably have gone to. Jeg er sikker på, at det er sikkert der, hvor du vil gå til. This is where the refinement of these lines take you. Det er, hvor de her linjers It helps raffinering us to tager en til. explain what happened in this history Det hjælper os med at forklare, hvad der skete i den historie, and why it had to happen that way. og hvorfor det skulle forekomme på den måde. We'll go back to another history. Vi vil gå tilbage til en anden historie. John comes, Johannes the kommer, Baptist, Johannes døberen, and he says, og han siger, you better watch out hey, I bør passe på, because in a few years, for om nogle få år, soon, snart, someone's going to come vil der komme en, and you know what he's going to do? og ved, hvad han vil gøre? You're surrounded by all these Romans who are your masters and your slaves. I er omringet af alle de her romere, som er jeres herskere og I've got some deres good slaver. news for you. Jeg har nogle gode nyheder til jer. He's going to give you the ability Han vil give jer evnen to enjoy slavery. til at nyde slaveri, To have a new heart til at have et nyt hjerte, and to love your neighbor as yourself. og til at elske jeres næste som jer selv, Your neighbor's a Roman. og jeres naboer er romerne. And when he tells you to do something, Og når han fortæller jer og beder om at gøre noget, you'll work twice as hard for him. så vil I arbejde dobbelt så hårdt for ham. You can imagine all the Jews saying, Amen, this is beautiful. I kan forestille alle jøderne sige, amen, det er smukt det her. Of course not. Selvfølgelig ikke. So John Så Johannes has to lie to them, er nødt til at lyve Tell for dem them. og fortælle dem, don't worry, ikke være bekymrede. the time is here Tiden er her, when the warrior king comes. når krigerkongen And han they all kommer, say, Amen, we'll sign up. og de siger alle, amen, hvor kan vi skrive under, And that's eller what, skrive os op. that's what you all did. Og det er det samme, som I alle gjorde. When you are lied to, Når I bliver lovet overfor. because let's come to our own history. For lad os komme til vores egen historie. If you think they had it hard, Hvis du tror, at de havde det svært, at least they got the timing correct. i det mindste havde de timing rigtig, altså tiden Because rigtig. we failed on that one. For det fejlede vi, Then we were lied to. og så blev vi lovet We were overfor lied to by our leader. af vores leder. And what did he tell you? Og hvad fortalte han jer? Soon, Snart, we don't know when. vi ved ikke hvornår, That's a lie. det er en løgn, But we put that one aside. men vi putter det til siden. What's coming? Hvad kommer det så? Sunday law, Søndagsloven, which was a big lie. hvilket var en stor løgn. What I want us to see, Det som jeg ønsker, at vi ser, it's really easy det er rigtig let to read God's word at læse Guds ord and assume that we understand what's going on. og antage, at vi ved, hvad der foregår. It's not that I'm accusing you of being unable to read. Det er ikke fordi, jeg anklager for at være uegnet til at læse, eller ikke i stand til at læse. You're all wealthy Ethiopians. I alle velhavende etiopere.
You can read perfectly well. I kan læse perfekt. The problem is you don't understand what you're reading. Problemet er, at I forstår ikke, hvad I læser. And unlike that person, Og anderledes fra den humble. person, så er I ikke ydmyge. you're not humble enough to ask somebody. I er ikke ydmyge nok til at spørge nogen. Somebody who God has sent to you. Nogen, som Gud har sendt til jer. So I want us to really think about that this week as we're confronted and challenged by these truths. Så jeg vil gerne have, at vi virkelig tænker over det, som vi konfronteres af sandheden. Og udfordrer sandheden. So what Elder Jeff should have told us, Så det, som ældre Jeff han burde have fortalt os, in a few short years, om nogle få korte år, you're all going to be tested vil I alle blive prøvet on whether or not women can wear trousers. på, om kvinder kan bære bukser eller ej, må bære bukser eller ej. And how many of you would have signed up to that? Og hvor mange af jer ville have skrevet under på det? It would have been crazy. Det ville have været sindssygt. No one would have seen that Ingen ville have set det as an end time prophetic message, som et profetisk budskab for endens tid. because people are now being beguiled, For folk bliver nu tricked, snydt, by thinking they even know the difference between morality and prophecy. folk bliver nu snydt til at tro, at de kender forskellen på moralitet og profeti. Because the 25-20 is prophecy, apparently, For and trousers is For morality. til sydenland er 25-20 profeti, og bukser er moralitet. We don't have well-defined definitions of what these things mean. Vi har ikke veldefinerede definitioner på, hvad disse ting betyder, And it's all based upon how we read, og det hele er baseret på, hvordan vi læser, how we create our lines. hvordan vi skaber vores linjer. So this short exercise Så denne korte øvelse, study studie, was to show us og for at vise os, that we need to be extremely careful on how we, no, just before we open our mouths, we should be really careful. at før vi overhovedet åbner vores mund, burde vi være utrolig forsigtige. Before you start arguing with Philip, Før du begynder at argumentere med Philip, diskutere med Philip, be careful what you say, så pas på med, hvad du siger. because maybe Philip's been sent here to help you. Og måske er Philip blevet sendt her for at hjælpe dig. It's all too easy Det er alt for let to use this concept of a thus saith the Lord at bruge det her koncept med, at så siger Herren, when something hurts you, når noget gør ondt på en. because that's what the church does. For det er, That's hvad what kirken human gør. beings do. Det er det, som mennesker de gør. You're in your comfort zone. Man er i ens komfortzone. This movement has been trained. Den her bevægelse er blevet trænet i. We had an interesting study a few weeks ago. Vi havde et interessant studie nogle uger It's on the siden. internet. Det er på nettet. And I'm going to mention it here. Jeg vil nævne det I'll her. mention. My conduct in that study Min adfærd i det studium was criticized. blev kritiseret. Also mein Verhalten in diesem Studium war zu kritisieren. The only reason I mention that Den eneste grund til, at jeg nævner is because det, the criticism was a public one. er fordi, at kritikken var offentlig. And I think lots of you have read that criticism. It's on an open forum. Og jeg tror, at mange af jer har læst en kritik, det er på et åbent forum. Offentligt forum. So the reason I mention that Grunden til, at jeg nævner det, is to spark your interest to go and watch the study. er for, at jeg kan få jeres interesse, og I kan gå over og se det studie. You can see how badly behaved I was. Og jeg kan se, hvor dårligt jeg opførte mig. So that was the bait to make you watch the study. Så det var lokkemaden til at få jer til at se det studie. But what the person who was upset didn't realize Men det, som personen, der var oprevet, ikke indså, is that I was doing this Habakkuk technique. var, at jeg benyttede mig af denne
Habakuks teknik. Being a hypocrite and acting. At være den her hypokrit, The problem is I projected Og jeg- that onto other people. og jeg rollespillede, men problemet var, at jeg projicerede I det på said- andre folk. You're a bad person, Jeg sagde, du er en dårlig person, and I'll tell you why they were bad. og jeg fortæller dig, hvorfor de var dårlige. I said, Jeg sagde, from du er en hykler, ikke en hypokrit. Jeg beklager fejlen. 1989 Jeg sagde, fra 1989 to 2019, til 2019, 30 years. 30 år. What have you been promising this movement? Hvad har du lovet bevægelsen i 30 år? Sunday law Søndagslov. is coming, Søndagsloven kommer. coming and coming Den and kommer, coming. den kommer og kommer. And tell me Fortæl mig, just even one new piece of information that you have in 30 years of studying. fortæl mig blot en ny information, som du har, efter at have studeret i 30 år. Ask yourselves that question. Stil jer selv et spørgsmål. Take the subject of the Sunday law Tag emnet om søndagsloven and go back over 30 years of history. og gå over 30 års historie tilbage. What new piece of information do you have about the Sunday law? Hvilken ny information har du om søndagsloven? I'm going to say zero. Jeg vil sige 0. We have absolutely no information on the Sunday law Vi har absolut ingen information om søndagsloven, other than that which we got from the spirit of prophecy. udover det, som vi fik fra profetiens ånd. And if we borrowed it from the spirit of prophecy, Og hvis vi tog det fra profetiens ånd, so did the other 20 million Adventists. det samme gjorde de andre 20 millioner adventister. We have no message, Vi har intet budskab, nothing to offer, intet at tilbyde, because we've given them nothing in 30 years of history. for vi har ikke givet dem noget i 30 års historie. All we've said, Alt, som vi har sagt, the time is fulfilled. er, at tiden er opfyldt. And they said, Tiden er kommet. what time? Hvilken tid, sagde de? It's only recently we've actually started to talk about time. Det er kun for nylig, It's only at vi, recently that we're starting to talk about time. det er kun for nylig, at vi er begyndt at tale om den her tid. Like here, Her, cirka 2018. 2018. That's where we've got to get to this event. Det er, hvor vi skulle komme til for at få den her begivenhed. And I want to remind us Og jeg vil påminde os om, that even this day, at selv den dag, it's got nothing to do with the Sunday law anyway. ej heller har noget med søndagsloven at So gøre. even that hasn't helped. Så det har heller ikke hjulpet. We have nothing to offer. Vi har intet at tilbyde. And I railed upon this leader in the movement for this behavior. Og jeg I told them off. gik til den her leder angående det her emne, og jeg rettesatte ham. And I said that they were derelict in their duty. Og jeg sagde, at han And then I said, svigtede sin pligt. what are the Og så rest of sagde you jeg, even doing here? hvad laver resten af jer overhovedet her? Believe in this craziness. Og jeg tror på det her sindssyge Because it ting, sounds like a cult. for det lyder som en kult. You've been here, some of us, for a long time. Nogle af jer har været her i så lang tid, And year after year, you keep on holding on to this thing. og år efter år bliver ved med at holde fast i den her ting. Then in the class, someone says, oh, I disagree with all of that. Så var jeg inde i team, der sagde om det, hey, jeg er enig med alt det, uenig med alt det, hvilket er godt. So they said, Og de this sagde, 30 years de 30 år, is not incompetence. det er ikke inkompetence. Let's put a nice storyline to this. Lad os putte en god historie over det. It's 30 years of preparation, Det er 30 års forberedelse. training. Træning. Now, training is a nice word. Træning, det er jo et dejligt ord. So now I can't accuse anyone. Så nu kan jeg ikke anklage nogen. We've just been training for 30 years. Nu træner vi jo kun i 30 And år. now Og nu we're about to begin our work. skal vi til at begynde vores arbejde. That's a much nicer story. Det er en meget bedre So I historie. said, okay, we'll go Meget. with that one. That's a good story. Så sagde jeg, okay, så tager vi den her historie. Det er en meget bedre historie. I want to remind all of us Jeg vil gerne påminde os alle om, that this 30-year story at den her 30 års historie, that we were given a few months ago
som vi blev givet nogle måneder siden. the preparation or the training of the priests, Præsternes forberedelse og træning. let's not go to the spiritual, let's go to the literal. Lad os ikke gå til det naturlige, lad os gå til det åndelige. Geistlichen gehen, sondern lass uns mal das Buchstaben. What does a Omvendt priest mener jeg. have to do? Lad os gå til det naturlige og det åndelige. Hvad skal en præst gøre? Teach, Skal undervise, intercede, være en mellemmand, know how to do sacrifices. skal vide, hvordan man skal ofre. And the third component, Og, fourth, whatever the number, og det tredje eller fjerde, eller hvad nummeret er, they need element, to know how to dress. det er, at de skal vide, hvordan de skal klæde sig. When did they learn how to dress? Hvornår lærte de, hvordan de skulle klæde sig? When they're 30 Når de er 30 or earlier? eller tidligere? Because when you're 30, Fordi når du er 30, you get your job assignment, får du din jobbeskrivelse, and now you're told to work, og nu får du at vide, at du skal arbejde. self-functioning. Selvfunktion. You're not learning your job now. Du lærer ikke dit job nu. So if you're going to go for the model of training, Så hvis man vil følge den her træningsmodel, when you get to 2019 når man kommer til and you're 2019, a priest, og man er en the præst, one thing you should know is how to dress properly. så burde man i hvert fald vide, hvordan man burde klæde sig rigtigt. So if people want to start arguing that our dress code is not a prophetic subject, Så hvis folk vil begynde at argumentere om, at vores beklædning ikke er et profetisk emne, it really does not fit in. så passer det ikke ind. I'll just do it this way. With my sister's study, who was over there somewhere, Med min søsters studie, hun er derovre i eller andet because sted. she saw this For hun så dette in France a couple of weeks ago. i Frankrig for nogle uger siden. So, whatever version you want, Så ligegyldigt hvilken version you du want to vil tell have, someone off, om du vil skælde nogen ud, or you want to give a story that they need to be prepared, eller at du vil give en historie om, at de skal være forberedte, you get to the same place. så når man til samme sted. God is in control of this movement. Gud, han styrer denne bevægelse. And though you might not like to hear this, Og selvom du måske ikke bryder dig om at høre det, all the mistakes, alle fejlene, all the ugliness alt det ukønne, were not there by coincidence. var der ikke tilfældigvis. They had to be there Det var nødvendigt, at det var der, in order to achieve a perfect result. for at opnå et perfekt slutresultat. Perfection means coming to its end. Perfektion betyder, at noget det kommer til sit So, ophør. when you've heard me criticize how bad this movement has been over the last 2 or 3 years, Så når du hører mig kritisere, hvor dårlig den her bevægelse har været over de sidste 2-3 år, and yet this movement is perfect, og så dog også sige, at den her bevægelse er perfekt, I want us to begin to see how Fuldkommen. those two contradictory statements come together. så vil jeg gerne have, at vi ser, hvordan de to tilsyneladende modsætninger ord kommer Without sammen, Miller's mistake, uden Millers fejl, without John the Baptist's mistake, uden Johannes døberens fejl, without the mistake from 1989. uden fejlene fra 1989, You just don't even have a movement. så har man ikke engang en bevægelse. God is constrained Gud er begrænset by our humanity, af vores menneskelighed, our approach to dealing with problems, vores tilgang til at håndtere problemer, in order to have a perfect end. for at have et fuldkomment slutresultat. And though you may not like it, Og selvom du måske ikke kan lide det, every single one of those steps, hver enkelt af de skridt, when we look at them as mistakes, når vi ser på dem som fejl, we should see them så burde vi se dem as perfect steps som fuldkomne skridt to the next dispensation. til den næste dispensation. And this runs against everything that we've ever understood or believed. Og det går imod alt, som vi nogensinde har forstået eller troet på. You can only see these things Man kan kun se de ting, if you're willing to use this methodology, hvis man er villig til at benytte denne metodik. if you're willing to think through problems, Hvis man er villig til at tænke igennem problemer.
you're willing to challenge yourself and others Hvis man er villig til at udfordre sig selv og andre, and not remain in this ditch, og ikke vedblive at være i denne grøft, which is the ditch of saying, thus saith the Lord. hvilket er grøften, hvor man siger, så siger Herren. Because all you're going to get back from someone is For alt det, som man vil få tilbage af nogen, er, you're reading incorrectly. du læser forkert. Let's pray. Lad os bede. Heavenly Father, we thank you. Himmelske Far, vi takker dig. We ask and pray that you would guide and direct us Vi beder, at du må lede os in the og study vejlede and os meditation of your word. i dit ords studium og meditationen af dit ord. Help us to see Hjælp os til at se, it's through our human weakness that perfection occurs. at det er igennem vores menneskelige svaghed, at fuldkommenhed opnås. Help us to understand Hjælp os til at forstå, through these childish stories that we have discussed gennem disse barnlige historier, som vi har diskuteret, that you are a great and good God, at du er en stor og and storslået that you're Gud, not willing that any should be lost, og at du ikke ønsker, at nogen skal fortabes, that you will go to extreme lengths og at du vil gå til ekstreme længder to perfect your work, for at fuldkomme dit to arbejde, save your people. for at frelse dit folk. It's our prayer, Det er vores bøn, each of us bowed before you, hver enkelt af os, der knæler foran dig, that we would see your hand at vi må se din hånd, and that we would participate in this work. og at vi må delagtiggøre os i det arbejde. We pray in Jesus' name. Vi beder i Jesu navn. Amen.